Efter knap 2,5 år her på Rydvænget har vi valgt at sige stop. Vi flytter. Vi kan ikke mere. Og i den forbindelse har vi valgt at lave en lille kalkade af nogle af de højdepunkter i vores 2,5 år her på Rydvænget. De kommer her. Ja. Og efter så lang tid, hvor der har været karaoke på første, babyer der skriger på anden, så er det nu vores tur til at give den gas på tredje sal. Så hold øje med en invitation inden længe. Vi ses!